at vi sådan ligesom en gang imellem tænker over, hvorfor er det egentlig, vi har de her fællesmøder. Så nu får I lige sådan en lille tag. Faktisk noget, man skal øve sig i, og hele tiden være klar over. Og vores fællesmøde, det er sådan en slags demokratisk øvelse. Hvad skal der til, for at man kan lave demokrati, hvor folk kan være med til at bestemme, hvordan et land skal køres? Okay, så er der noget, der hedder frihedsrettighederne. Og det er sådan ligesom forudsæt. Og vi har faktisk allerede fået en ny elevråd for i år. Kan vi få det præsenteret? Og det er jo ikke bare nogen, som vi lærer så at gå ud og prikke på, om du vil være det, eller om du vil være det. Det er jo også foregået i 6. klasse, og i 7. klasse, og i 8. klasse, og i 9. klasse, ved at alle eleverne i 6. klasse var. Vi har sat sådan et blå bold ned i vores klasse inden sommerferien. Den var sådan et stort hul i, så den smidte vi ud. Den har vi har jo spillet stikbold den sidste, hvad har det været, de sidste par mange dage, og vi har jo altid fået taget den godt ind. Det er jo det. Vi har altid næsten fået taget den ind. Men ja, ja. Det ser ud til, at det er de fleste.